Hej og velkommen til Via Mexicanas juleshow. I dag skal vi lave en rigtig dansk klassiker, risalamande. Vi bruger mexicansk vanilje i dagens opskrift, og det er jo lidt sjovt. Når de fleste hører vanilje, så tænker de Madagaskar. Men vanilje stammer faktisk fra Veracruz i Mexico, og det er her, vi får vores vanilje fra. Vi tager 2 vaniljestænger til dagens opskrift, så der er til hele familien. For at få det meste ud af vaniljen, så tager man og flækker dem på langs og skraber frøene ud. Og det er jo lidt sjovt, fordi de frø, der er i en vanilje, er faktisk verdens mindste frø. Vi bruger 260 gram grødris, 125 gram sukker, en enkelt teske salt og 2 liter sødmælk. Vi kommer mælken op i en gryde. Glup, glup, glup. Så kommer vi grødrisen i. Og lidt salt. Og så skal vi ellers bare have varmet den her base op. Når den begynder at få lidt varme, kommer vi vaniljen i. Vi bruger også de hele vaniljestænger for at skabe lidt ekstra dejlig aroma. Og jeg skal lige love for, at på nuværende tidspunkt dufter det himmelsk. Når du begynder at se lidt bobler, kommer vi låget på, og så skal den ellers direkte i ovnen. Vi bruger den her lidt alternativ metode til høkassemetoden, og den får 30 minutter ved 200 grader i ovnen. Og når den kommer ud, jamen så er den egentlig klar til at ryge lige lugt i køleskabet. Den skal helst have lov til at stå natten over, så risene rigtig kan suge til sig, men giv den som minimum 4 timer. Og vi kommer jo ikke udenom at skulle hakke lidt mandler til den her dejlige ret. Men husk nu at sørge for at gemme 1 mandel, så der er til mandelgaven. For uden en mandelgave, jamen hvad er juleaften så virkelig? Det går ikke. Husk nu den ene mandel. Og så kommer vi til måske det smukkeste af den her opskrift, flødeskummen. Kom godt med fløde ned i, og så skal der piskes. Hvor skal der piskes her? Men husk nu ikke at piske for meget. Vi er ikke ude efter smør, vi er ude efter en let, dejlig flødeskum. Så har vi egentlig ingredienserne klar til vores risalamande. Vi sørger lige for at tage vaniljestængerne ud. Det smager ikke godt, hvis man skal tygge på den slags. Og så kommer vi flødeskummen ned i. Husk nu at vende det sammen og ikke røre, sådan så vi beholder den dejlige, luftige flødeskum. Så kommer mandlerne selvfølgelig i. Og så rører vi ikke, men vi vender. Men husk nu, den perfekte hele mandel. Og vi begynder at nærme os enden på denne flotte risalamande. Det kræver ikke meget at lave en dejlig risalamande. Alt det indebærer er nogle dejlige råvarer, og så selvfølgelig lidt hygge. Buon provecho. Ha' en rigtig Via Mexicana jul.